Men for en gangs skyld er jeg overgivet og lidt hyper. Jeg har lige fået min medicin mod ADHD her for ikke så længe siden, så ja. Har en fest og er sådan lidt glad og tilpas, så ja. Men jeg tænker i hvert fald lige, at det her bliver også sådan lidt en roligt blandet video. Jeg ved ikke, om I synes, det er sådan noget spændende at se med Anna og mig ud på mit kedelige badværelse igen. Men hey, jeg synes i hvert fald, det er sjovt, at I kan ikke kun se, når jeg er alvorlig, men også er lidt, hvad skal man sige, overglad, lidt hyper. Så ja. Hej venner, så kom jeg ud af badet. Jeg ved godt, at jeg er lidt overgivet, og hvad skal man sige, lidt rundt omkring øst og vest. Men det her er også lidt en måde at se på, hvordan kan en dag med mig, hvor at jeg har fået ADHD-medicin, men er lidt hyper, hvor I faktisk skal se en helt almindelig, prøve lidt at filme en helt almindelig hverdag med mig, hvor jeg er, som jeg er. Uden egentlig at ændre så meget i ting, og uden at gøre så meget ved det. Hvis man kan følge mig i, at jeg lægger meget låg på mig selv. Prøver at være, hvordan forklarer man det? Være i rolig energi, så man ikke bliver hurtigt træt af. Og se og høre på, at jeg har højt energi, og hvordan tingene kan ske. Jeg prøver hurtigt at formulere mig korrekt. Men den her gang kommer man til at se, hvor ja, at jeg lidt har svært ved at finde ord, og har lidt svært ved sådan at finde rundt i, hvad kom jeg fra, hvad siger jeg, hvor var jeg henne, og sådan. I kan måske prøve at se en dag for mig, hvordan mit problem med ADHD ikke kan være, hvis I kan følge mig i den. Så ja, mange har skrevet ind på min Instagram, eller ikke mange. En har skrevet til mig på Instagram, at jeg skulle til at lave nogle flere videoer med min kæreste og mig sammen, for de er hyggelige at se. Det vil jeg også rigtig, rigtig gerne, men det bliver foran. Der har vi et eksempel, når den kører for stærkt. Det er det her eksempel på, at det kører for stærkt lige nu. Når jeg kommer ud af alt det her kuffes mindeværk, kommer der også til at være flere videoer med mig og min kæreste. Vi har lige snakket sammen i dag, efter jeg ikke har talt med ham, siden han har været her. Og jeg har rigtig meget energi i pt. Så er det også lige med at få tingene til at passe sammen. Men min kæreste og mig har tænkt os, jeg har i hvert fald tænkt mig, inddrage ham i nogle flere videoer før. I kommende videoer, når jeg er ude af alt det her kuffesmindhejs. Her i februar måned, som vi lige smutter ind i om lidt, venter jeg på, at der kommer noget besked om, hvornår jeg skal til møde igen med min kommune. Og så finder vi ud af, om jeg skal på åben eller ej. Men jeg spørger tit ind på min Instagram, om YouTube er der, og hvis dig, som ser med, har nogen idéer, må du meget gerne skrive det til mig på min Instagram, som jeg egentlig linker til noget beskrivelsen, hvis den ikke kommer til at stå her på skærmen. Og ellers, hvis du ikke kan finde mig derinde, så er du velkommen til at stikke mig en kommentar på videoen. Og så vil jeg selvfølgelig svare så godt jeg kan. Og kom gerne med idéer inputs til, hvis I har nogle idéer til nogle YouTube-videoer. Jeg har 1000 selv, men det igen er lidt besværligt på hernede, hvor jeg egentlig er. Fordi hernede er der sådan, jeg har en times udgang en gang om ugen. Og ellers, hvis jeg skal noget, så har jeg mulighed for at gå i kiosken. Det har jeg så. Og om morgenen om aften, det er sådan lidt den måde, det ligger på. Så det er lidt afhængigt af, hvor meget. For det er sådan typisk det, der sker, det er, at jeg ikke finder ord korrekt og gør mange ting. Og jeg prøver at sætte det ind korrekt og sætte det sammen, så det faktisk bliver, hvad skal man sige, spændende for jer at se. Men nu kan jeg se, der går ind derud, og der kører biler. Og der kan I se, hvor hurtigt jeg mister mit fokus fra jer. Og jeg prøver faktisk nogle gange, når jeg laver videoer, og lægge en dæmper på mig selv. Ikke fordi I ikke skal se, hvordan jeg rigtig kan være. Ikke fordi, at jeg er en hisseprop overhovedet. Men jeg synes måske bare heller ikke, det er fair, at I ikke helt kan sådan. Hvis I skal se, hvor er I bare tænker, hvad fanden er det for en sætning? Det kan man ikke sige. Og ja, så det er sådan lidt besværligt, fordi jeg gør mange ting og lægger mange ting væk og gør noget. Fordi, men det her er egentlig bare sådan en video, hvor jeg bare tænker, at jeg skal prøve at vise jer, hvordan en helt almindelig dag med mit ADHD, det fungerer for mig. Og hvad I egentlig ikke så tit ser.
Men det er så også, at jeg er i øst, og jeg er i vest. Og jeg prøver at være bedre, så tager jeg med på udgang. Men det er også nogle gange, så er det angående, hvor mange timers udgang vi har i løbet af ugen. Nogle gange har vi en time, nogle gange har vi to, nogle gange har vi to halvanden time, og nogle gange har vi tre timer. Og hvis jeg så også skal planlægge, hvor jeg skal hen og huske jer, så bliver jeg forvirret i mit hoved. Okay, jeg træt i mit hoved til sidst. Så ja, men jeg tænker lige, at jeg spænder ind på værelset, og ser, om jeg kan finde noget andet tøj, og hvis det er, jeg tænker at tage jer med. Og så må vi se, hvad outfit jeg finder og finder på. For det her bliver besværligt. Og det er så også bare mig efter et bad. Så ikke sådan, har fjernet helt make-up'en. Let's go. De her bukser er fine, men vi skal finde en trøje, vi kan tage på. Skal det være sort, eller skal det være noget med farver på? Sådan her er det typisk, når jeg skal vælge et tøj, jeg ikke helt ved. Det er jo heller ikke sådan sommer, så det dur ikke med en t-shirt. Så kunne man godt det, men så skulle man tage... Jeg ved ikke, om man sådan kan fornemme, at jeg ikke helt ved sådan rigtigt, hvad jeg kan tage på i det her vejr. Og sådan helt, hvad jeg skal tage på i alt det her tøj, jeg så har at vælge mellem. Fordi det er nogle gange lidt besværligt, hvad man lige skal tage på. Man skal tage noget pænt på, eller man bare skal tage noget sort og enkelt på, eller hvor man skal. Det er det der, når man ikke kan beslutte sig. Hvad man skal tage på, og hvad man synes skal være pænt at på. Det skal også være noget, der ikke er sådan koldt i det. Jeg kunne godt tage den her, som for mig er grøn, men for jer nok er en anden farve grøn. Det blev så det her outfit. Jeg tænker lige, at jeg vender jer, så går vi lige hen til spejlet, så I kan se det. Jeg ved, om I ikke fornemmer det nu, men ja. Og hvis jeg kender mig selv ret, så går der ikke længe før, at så finder jeg et nyt outfit at tage på. Så det er sådan lidt, jeg bliver hurtigt utilfreds og skal hurtigt finde på noget nyt, for jeg synes ikke, jeg føler mig kompatibel i det, jeg er på. Hvis I kan følge mig i det. Det ser egentlig bare sådan her ud, med et par bukser og en t-shirt. Og så er jeg ikke lige sådan fået gjort noget ved mit garn endnu. Og det ser egentlig bare sådan her ud. Jeg har lige en trøje indenunder, men de har sådan knapper her. Så ja. Og nu tænker jeg lige, at jeg tager noget mere at drikke. Hvad tager vi, tager vi? Vi tager en Pepsi Max. Ja, vi tager en Pepsi Max. Så tænker jeg bare, at det her bliver en meget rodet video. Men det gør det også i den grund, at I skal prøve at se, hvordan det faktisk er for mig og det ADHD. En dag med mit ADHD og mig. Tænker jeg, at den her video kommer til at hedde og handle om. Nu kommer jeg altså til et andet spørgsmål. Skal jeg sætte højsensens i mit hår? Eller bare lade det være sådan her? Og så er det så lige, hvor jeg har min hårlægstikker hen. Kommer den ikke? Nope. Nej. Dem havde jeg ikke der. Så ja, men det er sådan lidt, jeg står tit og er sådan lidt, hvor ligger jeg tingene? Hvor er der? Og det er sådan typisk lidt rodet over alt, fordi jeg har rigtig meget energi og får egentlig lige overskud til sådan, hvad skal man sige, at ordne det, fordi så går der været en dag et par dage, så roder det igen. Og så glemmer jeg, hvor jeg har de forskellige ting hen. Ligesom nu. Jeg fandt mit hårlægstik. Og igen. Nu er det rodet igen. Jeg undskylder, hvis den her video bliver meget forvirrende og meget snakkende. Men det er også bare sådan lidt, så jeg kan prøve, hvordan det er en hel dag med mig med ADHD. Jeg ved godt, at den her scene starter sådan ved en 14, næsten 15 sådan, og det bliver lidt sent startet. Men jeg skal prøve at få jer så godt med i den her lidt forvirrende dag med mig og mit hår og i hår. Højenerginiveau igen. Der kan I se, hvor hurtigt det egentlig kører fra mit hoved. Så kommer jeg i hvert fald også til at skrive det med beskrivelsen. Min korte content. Jeg hedder Nadja, og mit rigtige navn er egentlig Nadjetska. Og jeg er født i Hviderusland, i Minsk, en meget stor by. Og kom til Danmark, da jeg var 3,5. Jeg er ikke ordblind eller noget. Men jeg er ikke sådan, hvad skal man sige, god til at skrive. Jeg har aldrig sådan været god til det faglige i skolen, så jeg vil gerne, og jeg prøver at blive bedre til dansk og matematik.
over i skolen. Det er egentlig derfor, jeg går over i vores skole her nu. Så ja, det er også sådan lidt der. Kæmper og arbejder lidt med det her, for det til at hænge sammen. Og blive lidt, hvad skal man sige, klogere. Fordi jeg ikke er som, da jeg var yngre, og det ville min kæreste også kunne snakke med på. At der var ikke som, jeg var ikke den, der var i skole. Jeg var meget gerne hende der, der lavede bladen i skolen. Men det var så også fordi, at jeg har det som ambivalent ved piger. Altså, jeg er en pige selv, men jeg gider ikke alt. Hvad skal man sige? Pigefnider. Du stjæl min make-up. Eller hvad piger kan blive sure over? Jeg er træt af det. Færre nok for, at ikke alle piger er sådan. Men nogen, hvad jeg har oplevet, er meget sådan, ej, det gjorde du ikke. Bagtalte hun mig. Og hvad der ikke kan komme af konflikter, når man er piger sammen. Beklager, men det er sådan, hvor bare tænker, det kan godt være, at det her ikke er en rette måde at sige det på. Jeg hader ikke piger, jeg hader ikke selv, jeg er ærlig. Men det er bare sådan lidt. Okay? Der er nogen, de er måske lidt mere fremme i skoene end andre. Og nogen bliver nemmere sure og tøser fornærmer end andre. Ja, ved godt, at der er forskellige hårfarver, men det er sådan typisk, hvordan det ser ud for mig. At når jeg hører mange gange, eksempelvis så er nogle personale, de sagde til mig, åndforsør, få klippet dit hår, så valgte jeg så lige at klippe det selv, og det gik lidt galt. Så det er derfor, jeg får lige pludselig fra at være langhåret til at være korthåret. Det er, at jeg får en tanke, og det er både min borderline og det hører i, så har jeg svært ved at udsætte behov, og det bliver besværligt, og så er det bare sådan en ting, om det er bare lige noget, jeg gør. Og så kan jeg ikke sådan, jeg bliver også meget irriteret, hvis folk bliver ved med at sige det samme og det samme til sidst. Jeg skal også passe på med, hvad jeg siger, med det der med, at så gør jeg bare, hvad folk siger, fordi det er sådan, at det ikke. Jeg gør, altså, beder du mig om at smide tøjet på skærmen, så beder jeg dig. Det gør jeg ikke. Jeg ved ikke, om det er sådan, nogen har det, men det gør jeg ikke. Altså, jeg er ikke bare sådan en, hvad skal man sige, pynteduk. Jeg har min holdning, og jeg har min egen mening. Men jeg vil også have respekt, og jeg vil ikke bare sådan have, at man tænker, at jeg er et objekt. Altså, vi er alle mennesker. Vi alle har en holdning, vi alle har en måde at være på. Og det er sådan, det er det. Altså, jeg gør mange ting for folk, og gør meget for folk. Men det er ikke sådan. Jeg vil helst ikke gå på kompromis med mig selv, hvis I kan følge mig. Altså, jeg vil være ret til at være 10 gange hyper-pigebarn, hvor folk bare tænker, rolig. I stedet for at være en tør kiks. Altså fair nok for, men det er ikke sådan, jamen det er fint, skat, det gør jeg bare, mig. Beklager, at det her det er lidt min private holdning. Man skal have sin mening og have lidt ret til at være den, man er, hvis man kan følge mig. For mig har jeg det på den måde, at jeg virkelig bund på, hvem jeg er, bund på, hvem jeg er. Jeg har ret til at føle, at jeg har lyst til, hvis jeg har lyst til at være lidt hyper, så er det sgu da ikke fordi, at jeg ønsker det altid. Men nogle gange gør det lidt nemmere, fordi folk bare, så kan man lidt mere være et barn i mit hoved. Fordi så kan man spænde rundt og have det grineren, ikke fordi at andre mennesker ikke kan have det. Men for mig, der behøver jeg ikke altid at tage alkohol for at have det sjovt. Altså, når jeg bliver overgivet eller har en fest, så kan det også godt være sjovt at følge med på den måde. Fordi man ikke er vant til at se en kravle rundt på væggene og være overgivet og hyper. Fordi det er ikke altid, altså, hvad skal man sige, nemt.
Jeg ved godt, at der er meget ude på badeværelset, men det er faktisk lige her nu, jeg er mest, fordi jeg lige sådan skal lægge lidt ansigtsmask, eller ikke ansigtsmask, jeg bare lige rense mit ansigt. Så det er jeg lige været ude af et bad. Så det er lidt der, den ligger, hvorfor jeg er herude så tit, og det er derfor, at det meste af videoen hernede fra er fra badeværelset lige nu. Ja. Men tanken er også, min kæreste, han bor i Jylland. Og det tager måske 9, 6, 10. Nej, ikke 9. Det var mig, der snakker forkert. 6 timer, hvor han er, for at komme herned. Og med priserne for tiden, er det også rigtig dyrt. Så derfor kommer I faktisk heller ikke så som på den måde. Altså, det er ikke fordi, jeg ikke vil filme ham. Jeg har ikke gider at filmes. Men det er derfor, I nogle gange i videoerne ser ham på computeren, for det er den måde, vi kommunikerer på. Han skal også lige starte på sit nye job. Han sælger jo her for ikke så længe siden, så var det besværligt lige at komme herned, og nu er jeg til at sidde i min højstensens noget for en børste. Igen, det er sådan mig, der hurtigt skifter emne, og mig, der ikke sådan har helt styr på det. Og igen, lige nu er jeg både i gang med at filme til jer med en hyperenerginiveau dag, men nu er der også en, der bliver med at skrive til mig. Så ja. Som jeg også prøver at vejlede imens, at jeg har nogle dage, der svinger med mit. Jeg vil gerne være der for hende, men det er svært, når jeg ikke ligesom... Jeg bliver hyldet ud af den, hver gang hun skriver. Jeg skal nok prøve at gøre det her lidt mere spændende for jer. Men det er bare sådan lidt typisk hverdag for mig, og nu forstår hun den. Så ja, jeg tænker ikke, der bliver sådan mere spændende lige nu og her.